Hej og velkommen til Dittes DIY. Mit navn er Ditte, og i dag der vil jeg lære, hvordan I laver den her super søde blomst, lavet af pistache med skaller. Det du skal bruge, det er en pose snyder. Husk, at det skal være med skal. Noget maling og en pensel. En limpistol. Og noget pap. Du kan bruge alt muligt forskellige slags pap. Først du skal gøre, er selvfølgelig at spise dit pistache med. Så det vil jeg gøre nu. Når du så føler, at du har fået nok skaller, så er det bare at fjerne de her små skaller væk fra det. Når du så er færdig med at spise din pistachenødder, så tager du noget pap og enten klipper eller river det ud, ligesom jeg har gjort, i en cirkel. Det er en cirkel, det her. Så tager du ellers din limpistol. Det skal du selvfølgelig huske at varme op. Så begynder du ellers at lime den på. De første, der skal limes på, de skal limes på ind i midten. De skal stå lodret, ligesom sådan en blomst i midten. Kom bare en lille smule lim ned i bunden, og sætter den centralt. Begynder man ellers bare at lime ud af. Og lige så stille begynder at ligge skallerne mere og mere ned. Du begynder ellers bare at lægge dem længere og længere ned mod pappet. Ja, nu kan jeg så se, at jeg er løbet tør for lim. Så det er jo fedt nok. Skulle være forberedt på sådan nogle ting. Så fik jeg hentet en ny lim. Nu skal jeg bare sætte til limpistolen. Sådan der. Så kan du huske, at limpistol... Au, for s***! Limpistoler, de bliver rigtig varme. Au, for s***! Så hvis du ikke, hvis du er lidt bange for, at du ikke kan håndtere det, så synes jeg, at du skal få dine forældre til at gøre det her for dig. Det vil de garanteret gerne. Gå rundt og brænde sig. Så er det. Så lader vi den lige tørre lidt, og så piller vi ellers det her limnet, der er kommet ovenpå af. Det kan vi måske gøre nu. Ja, det kunne man godt. Det er svært at male på i hvert fald. Det bliver sådan lidt sådan en lotusblomst. Nu kan jeg så se, at det stykke pap, jeg har taget med, det har været lidt for stort. Så jeg river bare lige lidt af kanterne af.
Sådan der. Det gør ikke så meget, at man lige kan se lidt, hvad vi kan sådan her. Det kan vi bare male samme farve som blomsten, så lægger man ikke mærke til det. Så nu kan du tage en maling. Du bestemmer selvfølgelig helt selv, hvilken farve du bruger. Jeg kan rigtig godt lide den her gule farve, så det er den, jeg har valgt at bruge. Og der tager du bare måske din brugte nødepose, eller hvad du lige føler for at bruge. Der kommer bare en lille smule maling op på den, så maler du ellers blomsten. Så tager du en pensel. Begynder at male indvendigt på de her nødeblade. Jeg har taget en pensel, der er ret stor, så det er lettere at male. Lotusblomsten er en af mine yndlingsblomster. Jeg synes simpelthen, den er så fin. Bare så sød. Så er det lige det der pap, jeg også lige skulle male. Lige husk at dække af, når du begynder at male, fordi ellers kan det være, der kommer maling på dit bord. Hvis man ikke kan nå at ramme. Ja, det ender som jeg ser sådan her ud. Jeg synes, det har været et super sjovt og sødt projekt. Jeg håber, I ser med næste uge, når jeg viser jer, hvordan man laver et hjerte foldet ud af papir. Hej hej!